Jeg hedder Steffen, og jeg går i 3.G på Erhvervsskolen Aarhus, hvor jeg går på TEX og har linjeleder matematik og fysik. Jeg har hovedfagene matematik og fysik, som er på A-niveau, og i fag som har vi teknikfag på 3. år, der anvender vi især matematik og fysik meget, fordi at beskriver de mange af de situationer, vi ser i hverdagen, f.eks. byggeri energi, som jeg har, hvor det handler om konstruktioner. I matematik der arbejder vi med teori, hvor vi kommer ind og ser på de forskellige situationer, altså det kan være differentiering, integralregning og alt sådan noget, hvorefter vi får lov til at lave en opgave, enten individuelt eller i vores kuglegrupper, hvor man ligesom har mulighed for at få hjælp, fordi at her er man 4, der skal arbejde sammen om hver opgave. Det kan jo for mange være en stor hjælp, at man har nogen, der kan hjælpe dig en der, hvor man ikke selv lige forstår det så godt. Man får højst sandsynligt også lavet mere, fordi nu er man ansvarlig. Altså du har jo ansvar over for de andre. Og det er jo en af de store fordele, at vi arbejder i de kuglegrupper, vi gør. Og det samme gælder også fysik. Der arbejder vi også først med teori, hvorefter vi så bliver sendt ud for at lave opgaver eller at lave opgaver i klassen. Og igen har vi den der fordel ved kuglegrupper, hvor vi kan søge hjælp hos de andre. Selvfølgelig er det så også i fysik, hvor der laver vi selvfølgelig også en del forsøg i forhold til matematik. Det er selvfølgelig grupper, vi arbejder i, når vi laver forsøg, og der vil der som regel også lavet rapporter ud fra det. Og igen, det er en kæmpe fordel at have været 4 omkring en rapport, fordi der er så mange ting, man skal omkring, og det lærer vi jo. Så. Ja, tanken er, at bagefter på TEX, så vil jeg fortsætte på universitetet, hvor jeg så skal læse til bygningskonstruktør og anvende det, jeg har lært her.